Hej, jeg hedder Benny, jeg kommer fra Dansk Husservice. I går lavede vi en konkurrence på nettet, og I har jo delt den her 200 gange og meget mere, og vi takker for opbakningen. Det gik ud på, det var jo sådan set, at jeg skulle have fingeren i en musefælde. Nu vil jeg sætte mig sådan stille og roligt ned og nyde ikke have ondt i fingrene. Dansk Husservice er et firma, som hjælper husejere i hele Danmark. Der kan være mange ting, som husejere ikke har styr på. De små skader, de bliver til store skader. Alt det med forsikring kan også godt være en stor post for mange, der ikke kan gennemskue forsikringerne. Men det kan vi. Vi er husets bedste ven. Et hus efter syn, som vi laver. Der bliver både lavet prioriteringslister, der bliver lavet, vi fortæller folk, hvad de skal være klar over. Vi fortæller også folk, hvad cirka tingene vil koste for at få lavet. Jeg sidder og snakker her, fordi at, jeg er godt klar over, at det her kommer til at gøre nas. Nu har I liket den over 200 gange, og når den når op på de her gange, så skal jeg have 10 fingre i musefælden. Vi siger selvfølgelig tak, men som husejer er det desværre noget, du kommer ud for det her. At det her, jeg offer en finger for din skyld. Og man kan jo sige, at det kunne være din finger, der kom i klemme her. Lige lidt under 200. Vi holder masken. Men det var en. 9 igen.